Play this record as frequently as possible. Amana det er Rusland. Endnu venner. Antingen i bröder eller bara man känner. Brorsan när det gäller. Vi ser om vänder. När man ser varandra det är bara elände. Han är inte som oss. Man är inte ute i dessa. Jeg sovsede virkelig, bro. Jeg er fucking cool. Smuklig halv sauer over sig. Hej, du vil være top G, jeg topskade. Klokken den er 85.00, så er der ballade. Det du kan finde i dit reagensglas, det kan du finde i vores drengs, bror, mand. Jeg vil gerne snakke med dig, bror, men vi er ikke på talefod. Kommunikerer gennem mikrofoner, så er der gavebod. Så nu vil du være noget. Du siger, hvis bare jeg har timer nok, vil jeg tage dig igen mod hjem. Okay, jeg skulle nok fuck dig op, Hvis mig, først og fremmest ud min pik. Sæt dig ned og bare bliv siddende, før du ser mig for min trip. Du vil bare fordi du selv er pis. Hvis det her var en ved en, vil du komme ned og sukke this. Jeg er en up the tanks rapper, jeg er en dropbox-artist. Jeg er ikke vant til at være på karten, jeg er ikke vant til label shit. Jeg er ikke vant til at stå på scener, der blænder mig med en blitz. Jeg er ikke vant til at bare fordi jeg rapper, kan jeg tage din bitch, man. Men åbenbart er det sådan gamet fungerer, så jeg må tænke klart og memorize hvad jeg ser. Men det er også lidt svært, når kapaciteten er bollet. Når øjnene ser hvad de ser, men ikke registrerer, de bliver fucket. For folk er fake nu til dag, så er det lært, at jeg var 14. For Moke, han ville være gangster og prøve at sætte det i orden. Så længe at jeg bare gik ned og så åbner de alle porten. Men dengang jeg gerne ville op og så gemte de nøglen i skjorten. En med du. En død. Tak for krigen, Selv gutter. tak. Tak for krigen. I og med, I har vundet, så skal vi vel aflevere nogle penge til jer.